Velkommen til mit første livstegn her fra mit bidrag til Walking Landscapes. Jeg hedder Thomas, og jeg har den baggrund som arkitekt. Lige nu der står jeg i et område, der hedder Kraveskoven, som der ligger ved Liselund her på det østlige Møn. Og jeg er lige begyndt at gå. I forbindelse med det her bidrag til Walking Landscapes har jeg interesseret mig lidt for det her UNESCO biosfæreområdeprogram, man arbejder med hernede på Møn. Det er sådan, at i 2017, der blev Møn udpeget som et UNESCO biosfæreområde og indgår på den måde ligesom i sådan et globalt netværk under UNESCO af biosfæreområder i hele verden. Et biosfæreområde, det er et område, som der på den ene side har en rig natur, der har sådan en det har en rigtig høj sådan biodiversitet. Der er en masse arter og en masse livsformer hernede, der ligesom lever i symbiose med hinanden på alle mulige måder. UNESCO de taler om de her biosfæreområder som sådan nogle læringsrum. Det er ligesom sådan nogle eksperimentelle zoner eller sådan læringszoner, hvor det er, vi kan prøve at eksperimentere med sådan beboelser af landskabet, der sådan er særlig bæredygtige. Eller det, der er helt særligt i forhold til den bæredygtighed, der er her på stedet, det er, at den her meget kalkholdige jord, som der er omkring Møns Klint her på Østmøn. Det er sådan, at kalk har de egenskaber, at det dels indeholder en masse mineraler, og dels har det den egenskab, at det er rigtig godt til at holde på vand. Og det gør altså, at man her på Østmøn, der har man sådan en helt unik biodiversitet med en masse arter, en masse symbioser mellem arter, som man ikke rigtig finder så mange andre steder. Jeg fandt lige det her sted, som jeg synes der er ret spændende. Der er sådan virkelig sådan frodig. Ja, der er virkelig sådan frodig, og det er sådan sammensat frodigt og organisk og alle mulige sådan livsformer arter sådan på et sted. Altså uden at jeg sådan skal gøre mig mere klog på det, men jeg synes jeg synes bare det virker super spændende, så jeg prøvede lige at markere det her med den her, jeg har taget den her orange snor med, som jeg ligesom tænkte, at jeg kunne bruge til at sådan tegne de her områder, jeg finder spændende ind. Sådan en slags sådan kortlægning eller tegning eller sådan noget i området, kunne man kalde det. Jeg hedder Signe Normand, og jeg er biolog og arbejder ved Aarhus Universitet. Lige nu er jeg halv på ferie og halv på arbejde og befinder mig herude på det dejlige Møn. Ikke så langt fra Jydelejet, og vi går rundt og nørder, mig og min mand, og laver vegetationsundersøgelser. Det vil sige, at vi kigger på alle de planter, der gror her omkring. Yeah.
Signe er lige mødt før, tidligere på turen, hun talte meget om, at... Eller Signe og hendes mand, de talte sådan meget om det der med, at de var vildt interesserede i de her træer, der sådan ligger rundt omkring i landskabet, der bare sådan får lov at blive liggende. Så jeg har lige fundet sådan en super... Sådan en super eksemplar her. Af et træ, der bare ligger. Det ligger bare lige over sådan en vej her. Jeg prøver lige at komme ud her. Så det har jeg lige mappet. Skal vi lige gå hen og kigge lidt på det? Hvis der er flere steder, når man for eksempel går rundt nede ved klinten, så ligger der også de her træer over det hele. Hvordan man kan se sådan, at skovarbejderne, de sådan skærer vejene fri. De lader bare træet ligge, men så skærer de ligesom, så vil de ligesom skære. Sådan her. Og så hernede, ikke? Der. Og så får træet ellers bare lov at ligge. Men det kan godt være, at det her træ, der har måske ikke ligget her så længe. Det er kæmpestort. Forstå, at man bruger de her geder som sådan en del af naturplejen hernede på Møn. Og det er sådan meget sådan præcist afstemt, hvor mange af de her geder, man sætter ud i landskabet. I forhold til, hvad der ligesom er behov for. Gederne sådan i forhold til de her køer, vi var nede at se på tidligere. De spiser også sådan af buske og træer og sådan noget beplantning, som der står lidt højere end græsset.